Hej, vi har om donorgrise. Et forholdsvis nyt formål, det er fremstilling af donorgris, som kan fungere som organdonorer i Danmark. Det er især på grund af, at der er mangel på nyere hjerte og lever til transplantation. Da en gris har nogenlunde samme størrelse som et menneske, forsøger man at kunne bruge grisen som organdonor. Som man også kan se på billedet, hvor en læge er i gang med at undersøge på en gris. En lille gris. Dog har et hvert menneske sin helt egen bestemt samling af proteiner på overfladen af cellerne. De bliver registreret som normale af individets immunforsvar, mens andre celloverflader er fremmede og aktiverer immunforsvaret. Ved fremmede lamer i proteiner ved celleoverfladerne, der går immunforsvaret ind og bliver aktiveret, og så udstøder den, og man kan blive meget syg og dø af det. Derfor prøver man at finde nogle overflader, som dæmper det humane immunforsvarsreaktion. Og en af de ting, man også er opmærksom på, det er grisens arvemateriale, om den bærer på virale gener. Det vil sige, om grisen eller dens forfædre har modtaget en virus ved en infektion, som kan blive aktiveret ved en transplantation til menneske. Og i værste fald, så kan viruset sprede sig, og det kan forårsage en sygdomsepidemi. Også etiske spørgsmål, som man må overveje i forbindelse med organtransplantation. De fleste de kan godt acceptere, at en gris må lade livet for at levere et organ til transplantation. Men kan vi godt acceptere, at det for eksempel er vores organer, såsom hjerter, at de faktisk er fra en gris? Indtil videre der er der nu ikke givet tilladelse til produktion og markedsføring af produkter fra transgene dyr af nogen art. Og det skyldes den risici, der er for mennesker ved brug af de her transgene produkter, som endnu ikke er blevet tilstrækkeligt undersøgt. Dertil kommer, at der ved alle forsøg med dyr er etiske spørgsmål vedrørende dyrenes velfærd. Så.